Så er vi vist tilbage igen. Yes. Slagser. Det er sgu da dig, der var mest slagser. Vi skal gøre et eller andet herovre. Vi skal bruge den der. Åh. Det var næsten en sekund. Jeg gider ikke. Jeg vil gerne se filmen. Okay, så høj lyd, det er ikke se filmen. Det blev ikke i dag, vi så filmen. Var det her, de valgte at gå i krig mod hinanden? Ja. Åh, nej. Der hvor statuen går i stykker, og ham der den søde kommer. Åh, ham den store søde. Jeg tror, han er sød og single. Nej, jeg skal ikke selv løbe det ned. Tror du, jeg har en chance for at få ham? Jeg troede, at du var fast besluttet på at skulle have min mor. Ja, en til hverdag, en til fest. Jeg troede, hver dag var en fest. Det er det, jeg mener. Så kan jeg to hver dag. Og ja, jeg slipper for at lave noget, for jeg flyver lige bagefter dig. Ja, det er det, vi kalder Super Slagser 3000. Rettelse, jeg får ikke counts for dine. Gør du ikke? Nope. Den er virkelig klog, den her quest. Nå, jeg er færdig nu. Ja, jeg har så tre, fordi at der er ingen. Zero, nada, nothing. Så går jeg ud fra, at jeg skal vente hernede. Du kan jo begynde at pulle alle ting sammen. Nå ja. Med ikke, din tanking. Det her sted, men der er nogen, man skal weaken på, ellers så de er sådan jævn over. Nej, det er helt perfekt. Jeg har lige taget det på min rogue, der i hvert fald ikke var level 90 og havde timeless gear. Det er ikke skide fint. Nå, det er pet battle. Yep. Fordi du er en no-lifer. Meningen med den, det var jo kun, at den skulle være level 60. Sådan så jeg kunne samle lockboxes på det, men hey, så kunne jeg lige så godt. Så kunne den lige så godt tælle op mod 90 år. Sådan, flyv hjem, drag. Jeg er færdig. Og jeg har stadig mere prinsessevand. Ding, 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 Jesus, så du outleveler mig på blomsterplukning. Oh yeah. Hvad er det? Det er scrap tools, måske. Ja, jeg skulle lige have et quest. Okay, så skal jeg måske ikke pulle en af de store der. Ja. Vi jo også er weak nu, ikke også? Nej, fuck weakening. Det var meget lettere på min rogue, det løb jeg bare ind og backstabbede dem. Vi skal ind og finde de der... vi skal bare snakke med alle dem der, og så skal vi samle de der grønne sten. Vi skal samle de grønne sten til at weaken dem. Nå, jamen det har du så komplet styr på. Jeg kan godt huske questen. Jeg har lige klaret dem, men okay, jeg weakenede så ikke nogen. Du har befriet ham der gutten, ikke? Jo, men jeg ved ikke, om du har fået count for det. Det har jeg ikke. Hvad sker der for, man ikke får count for det, en anden gør med? Det ved jeg ikke. Altså, kunne det være, fordi det her det er så enormt eventbaseret? Måske. Ej, jeg gider ikke samle de der jader, det må du fandme. Fanden, er der en alliance i gang herude? Nu kan du fik slå mig ihjel. Fordi vi ikke er på en PvP-server. Jeg er på en PvP-server. Han har en weekend til en. Haha, nu dør han. Du kan ikke engang slå mig ihjel. Han klarer det fint selv. Haha. Jeg healer. Healer på. Det er ikke ham. Nej, ikke ham. Det tror jeg. Hælder nu. Så nogen dem herinde. Det ved jeg ikke. Jeg er jo lige i gang med noget her. Ja, det er sådan, vi kender dig bedst. Jamen, jeg lavede lige noget andet. Det kan være, at jeg skal have lavet et af de der billeder på Facebook, som folk de begyndte at linke sig om. At et eller andet grimt billede, og så et eller andet. Så kan der stå, Mange strikes leveling, but Olga is slacking. Altså, jeg troede, at... Jeg tror, at den formular, du lige har givet, det er opskriften på hver eneste Facebook-side.
Instagram, der er sådan et eller andet, hvor folk poster latterlige billeder lige til. Er det det? Ja. Det gør alle mine venner i hvert fald. Jeg er glad for, at jeg kommer fra et helt andet sted i verden, end du gør. Jeg kommer fra Indien! Kommer du fra Indien? Nej, okay. Jeg har lovet mig selv, at jeg skal holde op med at være racistisk i mine videoer. Så ingen... Vi kan godt lide indere. Selvfølgelig kan vi det. De kan lave elektronik og stof. Nej, det er Japan. Okay. Det er kineserne fra Japan. Okay, inderne kan sidde i kundeservice og stof. Okay. Ja. Har du ikke prøvet, at du ringer ind til sådan et eller andet? Jeg tror faktisk, at Quasimodo, han var inde der. Quasimodo ude i Bilka. Jeg er ret sikker på Quasimodo. Okay, måske skal man lige forklare historien bag Quasimodo. Okay, jeg var ude, fordi at min bærbar lige for en gang skyld var gået i stykker. Har du sådan en weekend, satan? Yes. Min bærbar var lige for en gang skyld gået i stykker. Så jeg ville selvfølgelig gerne have den fikset. Og vi kommer om i... Incoming! Okay, vi kommer om der ved, tilbage ved varedeklaration. Deklarationen. Vareudleveringen. Vareudleveringen i Bilka. Og bag disken, der står der den her... ikke særlig store, meget ekstremt pukkelrykkede mand. Og I ved, normalt når man er sådan ude og sådan, jeg vil gerne have det her fikset, og ude og brokke sig, så tager de sådan en person ad gangen. Men det var slet ikke hans stil. Han tog alle på en gang, og så... Han ville så gerne hjælpe. Jeg synes virkelig, han var rar. Jeg kunne godt lide ham. Problemet var bare, at når han prøvede at hjælpe alle på en gang, så hjalp han ingen. Han blev forvirret. Han blev bare forvirret og vidste ikke helt, hvad der foregik. Jamen, jeg har lige glemt nogle ting her. I blev undret jo ingen. Men, ej. Og det værste var, at han blev nødt til at kalde ekstra hjælp og sådan nogle ting, fordi at lige pludselig så havde han sagt ja til at hjælpe 5 kunder på samme tid. Han var så sød. Han var rigtig, rigtig sød, men han talte ret sjovt. Det var en meget spøjs oplevelse, og så lignede han lidt. Ikke sådan i ansigtet, men sådan i kropsholdningen. Han var utrolig prøvelrykket. Meget. Men et virkelig, virkelig herligt menneske. Må jeg flyver lige til derovre, hvor vi så inden skal hen. Mens ja. Du slags er færdig. Hvad sted er du ikke? Nej, overhovedet ikke. Jeg har jo ikke alt det der leveling gear. Du har fundet leveling gear. Shhh! Jeg tror lige, det var en level cola, der skulle til der. Level up! Level up, level the holiday. Nej, det er ikke sådan. Jeg tror efterhånden, den her, den er hvad er det? Det har jeg ingen idé om. Jeg tror faktisk, jeg har den på min mage, men jeg tror, mages, der ikke har den, vil gerne have den. Ja, du kan ikke få den med. Hvor var det, man fik den fra? Rufisk i bossen. Var det det? Ja. Så er jeg faktisk ikke engang sikker på, at jeg har den. Det ved jeg ikke. Det er jo efterhånden 2 år siden, at den blev lukket. Ja. 3 år siden, den blev lukket. Har 9 års jubilæum. Ja, det er helt fucked, er det ikke? Jeg spillede i 8 år. Ja, hvor længe har jeg spillet det? Ej, det har jo været meget on and off. Ja, selvfølgelig, det. Men jeg startede, da de havde 2 års jubilæum og sådan noget. Jeg kan huske, at jeg engang synes, at det her historie, det var meget, meget interessant. Jeg kan overhovedet ikke tage mig sammen om det lige nu. Jeg sidder bare... Jeg tror, det er det her prinsessevand. Jeg tror, du er en prinsesse. Okay, vi var nede og handle. Vi skulle lige have noget sodavand og et eller andet, så vi kunne holde os i live. Og på hylden finder jeg så fra Frem, sodavandsproducenten Frem fra Ribe, denne eventyrlige nyhed, prinsessevand. Og det er den mest pinke sodavand, jeg i mit liv har set. Så jeg blev nødt til at købe den. Og altså, jeg har smagt mange hæslige ting, men det her, det tager altså guldmedaljen. Hvor lang tid er det til, at du stiger? 2,5 bar. What? Jamen, jeg var også lidt bag dig, da vi startede. Så kan du ikke komme op i, hvad hedder det, online nu? Nej, men vi kan lige tage det her.
Yeah. Eller lige tage det første hernede. Nu skal jeg lige have den her quest med Shen. Shen er en lille. Og de er faktisk hyggelige. Det er måske den bedste storyline igennem det her område, det er Shen og Lily. Især over ved muren. Nå, hvis jeg puller en hel masse her. Jeg skal lige have questene først. Hvad? Det er dig, der kalder mig slagseren. Jamen jeg tror, at vi skulle videre, ikke? Hvem er der slagser, de er ikke stedet ved? Hvornår puller de nu? Hold den her. Det er lidt svært, når jeg bliver sådan skubbet rundt. Okay, det kan ikke være min job at holde akro, tydeligvis. De der epic-våben, som ikke er legendary, de er også way too OP. Hvad taler du om? Jeg har ikke nogen legendary, eller epic, jeg ved ikke, hvad du taler om. Den er skarpet før vi kommer herud. Jeg tror, at jeg... får du crown for dem her? Jeg tror bare, det var det der event-craft. Jeg er ret sikker på, at hvis jeg går tilbage og kigger på nogle af de tidligere videoer, så kan jeg bevise, at du stjæl legendary, eller epic fra mig. Det var der selv, du er free for. Det er rigtigt. Fordi ellers får du ikke noget nu. Ellers er der chance for, at du får noget bedre. Yep. Hvad er det, der er rogue, der hver gang jeg kom ind i en gruppe, der sætter den på udbud, fordi jeg er så vigtigt, at jeg nåede at lukke det hele før, lige nu. Var det det? Nej, det er ikke det. Jamen, dem prøver jeg sådan lidt at finde noget af her. Jeg tror ikke, at jeg er tænker, fordi min jeg bliver bare kastet rundt her. Det er hysterisk. Så. Jeg har faktisk ikke like meget med hjælp til limet. Okay, jeg går med på den. Det er her, hvor man får alle de der fuldstændig ubrugelige ting. En masse lort, der bare ligger i banken og fylder. Det er en postkasse. Hey! Skal vi ikke lige tage den der 9 års anniversary, så får vi 10% mere XP? Ja, skal vi ikke det? Det gør vi lige. Hvad vil du? Listen to... Okay, vi har listen. Nå ja, vi fik gear inden for det der dungeon, så er det jo ikke helt outdated, det her. Blablabla, complete. Ej, det er alle dem der, vi skal ud og finde alle mulige åndssvage steder. Kan du huske nogle af dem, der er tæt på? Jeg kunne huske dem alle sammen. Nu bare i gang. Jamen, hvis vi bare skulle videre til næste område, jeg mangler halvanden bar. Jamen, det er også derfor, vi skal herned. Den går lige her nu. Nu har jeg acceptet dem alle sammen. Det har jeg jo også, men jeg kan ikke huske, hvor de er henne. Jeg kan huske alle questene, men jeg kan ikke huske, hvor de er henne. Alle de forskellige, ud fra navn. Ja, okay. Vi skal lige afløbe den der kasse. Så skal vi kaste med ting. Spark til muldvarper. Det kan vi godt lide. Ja. Okay, det får jeg tydeligvis ikke lov til, det der. Får du count for jakkelukken? Hva? Får du count for jakkelukken? Ja. Og nu kan jeg ikke fylde flere. Nej, men det var kød. Og det er den bedste beskyttelse, jeg nogensinde har fået, mens jeg har lavet quests. Nå, kommer du for at angribe ham? Og en gratte kick. Vi kan lige løbe hernede og hente det hernede. Ja. Vi mangler lige en bar.
Og hvis vi slår en masse shit ihjel dernede, så... Der er masser af shit dernede. Ja. Så skal jeg nok stige. Det bliver mega lækkert. Kom, vi skal ned i hullet. Ja. Hvis du forstår som en lille en. Amen. Kom med fuld hele rummet. Kom i gang. Okay. Kan vi kaste den på gulvet, så vi starter? Nu. Hvad? Jeg havde lige glemt, hvorfor du pakkede en selfie blå på. Hvor du kan blive lov til at lune hernede nu? Det ved jeg. Den der mener tydeligvis ikke, at vi skal lune. Er det ikke her? Nej, det er over i gulerodsgrotten, der står i en eller anden. Ja. Den er vi ikke over. Tror du det? Nope. I her giver like ingen XP. Ja, men gulerodsgrotten, det er i slutningen. Er det det? Ja. Ja, okay. Gå nu væk med det der. Det giver 11.000 XP. Hva? Okay, det giver 12. Hvorfor guler du så meget? Det er dig, der puller den der. Ja, det vil jeg også have sagt. Jeg kender typen. Right. Hvorfor er det, jeg overhovedet prøver at løbe efter dem? Det er det ikke. Der er nogen, der skyder på os. Ja, der er skyder på os. Nej, det er... Er det ikke den store, der står over på den anden side af sted? Der står en ude derovre. Det er den der, den vil jeg have. Det der mount, det vil jeg have. Er det et mount? Ja. Hvor i alverden får man... Engineering. Seriøst? Koster 80.000 bag i hus. Og så kan man have det på alle sine karakterer, eller er det kun... Nej, det er et på alle sine karakterer. Hey, vi skal herovre. Skal vi også over og tage ulven? Nej, vi skal ned og samle vandmeloner, og det er derfor, du har valgt det forkerte mount. Nu putter du akro. Håber jeg. Jeg har allerede akro, det er ikke vigtigt. Så giver jeg sådan rundt herude og loot uden akro, fordi jeg havde det rigtige mount. Jeg har også mountet, jeg gider bare ikke lige at finde det. Okay, har jeg ikke et eller andet, der stunner? Jeg har den der for dig. Hvad er det nu, den der hedder? Priest? Nej, mountet. Water Sprite. Sådan. Tilfreds nu? Ja, det er ligeglad. Jeg puller lige akro som en gal, som en gal mand. Det gør jeg også. Jeg står bare lige her og slår det igen. Okay, fint nok. Du skal jo ikke gå længere væk, når jeg gerne skulle snakke med dig. Jeg kan ikke lide dig. Det er så tæt på, at jeg stiger level. Nu sætter jeg lige nogen til. Der er bare ingen taskeplads på den her karakter. Jeg brokker dog, at jeg har kun 14 slot på alle mine karakterer. Ja, okay. But still. Prøv lige at blive på den der. Er det quest du mangler, eller hvor meget er det? Hvad? Er det quest du mangler, eller hvor meget er det? Det er under en halv bar. Så jeg tror, at den quest vi har nu... Den kan stå her og bare ud. Det er måske lige før det er nok. Du. Jeg tvivler på det, fordi den giver kun 14.000. Idiot quest. Nå, vi skal jo bare få den der til at kaste et eller andet åndssvagt. Hej, Fanny! Fanny! Må jeg lige loop tingene først? Jeg har taget en rune, jeg ved ikke. Average power er der rune her. Bum!
tage en vandmelon? Jeg har taget det hele. Nej, kan man tage det hele på en gang? Gay. Rune, det var da ikke average, var det ikke? Jo, Rune average, den store satan der, er fuld er kraft, og den sidste er... Det er vandmelonen, det er softy. Jeg trykker as hard as possible til vandmelonen. Gjorde du det? Ja. Og den gik igennem? Nej. Flot. Nå, vi skal have noget over nu. Whee! Jeg er ved en sale. Nej, der er de der dirt piles der, hvor man kan tjene rep til de der forskellige folk. Mhm. Been there, done that. Det tog bare alt for lang tid. Nej, jeg synes ikke, det var så slemt. Nej, ikke lige så snart man vidste, hvor det var, de lå. Ah, come on! Det var lige selv ude at lege, så. Fik tak først. Nej, den ene giver mig en hjelm, den der er bedre end den, jeg har, så den synes jeg lige, jeg tager. Så lå jeg hernede af voksmørnsvaren. Okay. Hvad? Jeg gider ikke, det er ved med at rende rundt efter, når du er ned og lever. Og det er de der store sataner, jeg skal slå ihjel. Skal jeg komme og hjælpe dig? Hvis jeg bare kunne få pulle for en flere sammen. Dropper. Okay, de er jo hæstlige at pylle sammen i grupper, dem her. Der dængede jeg. Skal vi komme videre så? Jeg fik 3 ud af 4, jeg vil gerne lige have den sidste. Og så tror jeg, at... Nu ser vi, jeg kan. Vi kan komme i Mokushan nu. Hvad er det, du kan? Jeg er gået syd og simpelthen 6. Hvad i alverden er det for en form, du er gået i? Ja. Nå. Fik du den? Ja. Hvad? Hvad? Hvad nu? Jeg skal også bruge turtlekød. Ja, så går jeg ind og hjælper jorden imens. Og jeg tænker, at lige så snart vi er færdige her, så skal vi jo videre til det næste område. Så. Hvis vi lige kunne få den her, så tror jeg, at vi skulle slutte den her episode for i dag. Så lader du mig bare. Jeg er helt alene. Okay, det er også fint nok. Plastik for mig selv. Jeg havde lovet, det ikke skulle ske igen. Ej, det er da utroligt. Er der et eller andet, jeg mangler på den her karakter? For jeg synes da ikke, ting dør så hurtigt, som jeg er vant til. Gå nu væk med det der. Gå. Nej! Tak. Det var de første par stykker. Kom. Jeg har virkelig en mangel på ting, der skider langt her. Kom. Ja. Sådan. Så. Der er ikke nogen, der skal fortælle mig, om jeg kan komme... Om jeg kan være verdens bedste Pokémon-træner. Se alle de turtles, jeg har fået. Squirtles! Det er det, der hedder i Pokémon. Liv også. Det vil være smart.
på vej i seng? Nej, jeg gad bare ikke til at bøvle med det nu. Fordi han har ikke power i sig selv. Ah. Makes sense. Sådan. Det var det kød. Det var ja, men jeg gik bare lige ned og pullede nogle skildpadder, mens jeg græd over at være helt alene. Den er mig. Den vej, jeg viser vej. Panda, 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 panda land. Det kunne være temasangen. Panda, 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 panda land. Yo ho, fiddlety, being a pirate is all we can be. Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate! Hvad er nogle af de der chips, når jeg gerne vil indkomme? Sådan. Og så fik jeg også en ny fancy hat. Okay, det var lige så grim som den, jeg havde i forvejen. Der er en grund til, at jeg spiller uden helme. Nå. Men det var jo så det for det her episode. Håber I hygger jer, for det gør jeg godt nok. Indtil næste gang. See ya.